Ja, velkommen tilbage, og vi havde en lille forsinkelse på grund af lidt tekniske vanskeligheder, men den er løst nu, i hvert fald i store træk. Vi skal snakke EU-mindsteløn, og er det godt med EU-mindsteløn, eller er det skidt med EU-mindsteløn? Det skal vi sådan set prøve at finde ud af her i løbet af den næste lille times tid. Og hvem er det godt for, hvem er det skidt for? Og er det solidarisk med resten af Europa at lave en fælles EU-mindsteløn, eller hvad er det, vi skal have? Vi har inviteret nogle gæster, og vi har inviteret Bente Sovnfrei fra FH, næstformand i FH. Og vi har inviteret, velkommen til, du nikker, kan jeg se, der er hul igennem til dig. Og vi har inviteret Jakob Mathiesen, han er fra BMF, JB, hvad hedder det? BJMF. Og han er helt sin egen i dag, har vi fået at vide, og står med sine egne meninger. Han er vant til at arbejde med social dumping rundt omkring i København. Og så har vi inviteret Karin Melcher fra De Radikale. Hun er medlem af Europaparlamentet. Vi har lidt problemer med at få fat i få forbindelsen direkte til Karin, men vi håber, den kommer, mens vi andre snakker lidt. Og sidst, men ikke mindst, så har vi også her i panelet, Nikolaj Willemsen, som er fra Enhedslisten og sidder i Europaparlamentet. Og ham har jeg hilst på før i dag jo. Men han er altså røget med i panelet nu. Tanken er, at I får 5 minutter hver til at fortælle, hvordan og hvorledes I ser på det her projekt. Og jeg synes, vi skal starte med dig, Bente Sovnfrei. Vil du give os dit bud på, hvad vi kan bruge, eller ikke mindst ikke bruge en EU-mindsteløn til? Bente? Bente, vi kan ikke høre, hvad du siger. Ja, vi kan ikke rigtig få lyd på Bente, men Jakob har vi lyd på. Jakob, vil du så give os dit bud på problemstillingen? Hvordan går det at høre mig? Så du kører bare los. Okay. Jamen... Altså for det første, så tror jeg, at vi har den her debat, fordi at EU-kommissionen er kommet med et forslag til et direktiv, som omhandler mindsteløn også. Og jeg er nødt til at starte med at slå fast, jeg skal starte med at sige, at jeg ikke repræsenterer BJMF. Jeg repræsenterer bare mig selv. Jeg må lige slå det helt fast. Så går jeg i gang. Okay, det her direktiv, som EU-kommissionen er kommet med, eller forslag til direktiv, det indeholder ikke nogen EU-mindsteløn. Det indeholder en opfordring til medlemslandene om at overveje at indføre en lovgivet mindsteløn. Og der står meget tydeligt i forslaget, at den opfordring gælder ikke lande, der udelukkende regulerer lønningerne via overenskomster. Så den,
det, man kan heller ikke sige, at de sådan ligesom opfordrer Danmark til at indføre en lovgivet mindsteløn. Tværtimod så står der, at hvis man kommer under 70% overenskomstdækning på sit arbejdsmarked, så opfordrer de til, at man laver en særlig indsats for at forbedre overenskomstdækningen. Fordi, som de skriver i forslaget, overenskomsterne er de vigtigste regulatorer af løn og arbejdsforhold. Så det er det første i det. Der er så det Arbejderparti, at vores søsterfagforeninger ude i det store Europa, organiseret i den europæiske internationale for fagforeninger, ITUC, de vil gerne have, at det her forslag var lidt skrappere. Altså, de vil nok gerne have, at der var et krav om, at man skulle indføre en lovfastsat mindsteløn. Og, hvis for eksempel, hvis man havde en meget lav overenskomstdækning. Og de vil gerne have, at der var et krav om, hvor høj mindstelønnen skulle være i det enkelte land. Ikke et fast, hvad skal man sige, kroner og ørebeløb, men jeg tror, de siger, det er 50% af medianindkomsten. Hvad hedder det, som er deres forslag? Og vores søsterfagforeninger ude i Europa, de kæmper for at forbedre forslaget. Og det gør de i fællesskab. Hvad hedder det? Igennem deres internationale europæiske organisation. Og ved at kæmpe og arbejde sammen. Og det er Danmark ikke med i. Og det er ikke den eneste gang, vi ikke er med. Vi er ofte ikke med. Vi var heller ikke med, da de europæiske fagforeninger kæmpede mod den europæiske sparepolitik i årene efter krisen. Vi var ikke med, da de kæmpede for at forbedre udstationeringsdirektivet. Tværtimod, det modarbejdede. Og nu er vi igen ikke med. Og grunden til, at vi ikke er med, det er fordi, vi tror, at hvis vi kan beskytte vores arbejdsmarked mod indblanding fra EU, i nogen som helst form for indblanding, så er vi stærkere, fordi vi har en stærkere magt. Vi står stærkere i Danmark, end arbejderbevægelsen gør samlet i Europa. Og det er rigtigt lige nu, men det er ikke rigtigt for evigt. Det kan jeg se med mit arbejde og i mit arbejdsliv som betonarbejder. Vi er ved at blive trængt i defensiven. Vi er trængt i defensiven. Og vi er ved at miste taget om arbejdsmarkedet. Vi har lige set en rapport fra Færøs, der viser, at vi er ned omkring 50% organisationsgrad. Jeg kan fortælle ude fra byggebranchen, at der er hele brancher, der er, hvad hedder det, forsvinder for os. Vi har ingen medlemmer, eller ganske få medlemmer. Hvis vi har overenskomster, så bliver de ikke overholdt. Det drejer sig fx om porrebeton, men også andre steder. Altså, vi kan ikke blive ved med at tro på, at det bare gælder om at holde Europa på afstand, og så regulere vores arbejdsmarked her i Danmark. Ikke så længe vi er med i EU. Så kunne Bente og de andre så vælge at sige, hvis vi skrider fra EU, fordi det der, det kan vi, det kommer aldrig noget godt ud af. Så er det da en mulighed, at vi så selv kunne beskytte os selv uden for EU. Men så længe vi er inde i EU, så skal vi ændre EU. Vi skal have EU til at være en mere social union. Og det kan vi kun gøre, hvis vi samarbejder tæt sammen med vores søsterfagforeninger, og ikke bare løber ene gang, hver evig eneste gang, at noget går os lidt imod. Var det mine 5 minutter? Det kan det blive, i hvert fald. Jeg er nødt til at kigge ned på teknikken og høre, om vi har hul igennem til Bente. Jeg ved i hvert fald, der er hul igennem til Nikolaj, og derfor, Nikolaj Wilhelmsen, vil du give en kommentar til det her? Værsgo. Tusind tak for det. Jamen, der er jo ingen tvivl om, at der er et kæmpestort problem med working poor i EU-landene, og der er et kæmpestort problem med pres på kollektive overenskomster og på fagbevægelsen. Og ikke mindst, man kan sige, den hårde behandling, som fagbevægelsen fik i en lang række EU-lande under finanskrisen, har svækket fagbevægelsen rundt omkring og gjort, at man er meget desperate for at
at få nogen noget som helst hjælp, og i virkeligheden også derfor, at en række, tror jeg, nationale fagbevægelser har åbnet op for det her forslag. Problemet med det her forslag er bare, at det løser ikke problemet. Altså, EU-kommissionen risikerer med sit forslag at trække tæppet væk under den danske arbejdsmarkedsmodel, og man risikerer samtidig i virkeligheden slet ikke at gøre nogen som helst forskel for de lande, der allerede har en lovbestemt mindsteløn. Jeg er enig med Jacob i, at vi skal være solidariske med vores kollegaer rundt omkring i EU. Jeg er også enig i, at når Danmark nogle gange er medlem af EU, så skal vi selvfølgelig forsøge at ændre lovgivningen mest muligt i retning af noget, der forbedrer forholdene for lønmodtagerne og fjerner de problemer, der er. Men det her forslag gør bare ikke en forskel. Altså helt konkret, så sætter det ikke et bindende niveau for, hvad for et niveau, der skal være i de enkelte lande, der allerede har en lovbestemt mindsteløn. Og det gør, at de mange lønmodtagere og fagforeninger, der havde gået og håbet, at det her ville være deres redning, de er dybt skuffede. Det gælder også mange af mine kollegaer fra venstrefløjen i EU-parlamentet. Samtidig så er det sådan, at når man laver et direktiv, når man laver EU-lovgivning, jamen så gælder det for alle EU-borgere, så gælder det i alle lande. Så på trods af løfter fra Nicolas Schmidt, beskæftigelseskommissæren, om at man vil holde Danmark og Sverige med lande, som ikke har en lovbestemt mindsteløn, ude af det her, så er man kommet med et direktivforslag, som vil gælde for os alle sammen. Og det er ikke op til EU-kommissionen at afgøre, om det gælder for Danmark. Nej, det vil være EU-domstolen, som vil afgøre det. Og der har vi tidligere set, at EU-domstolen har afsagt en række domme, hvor man på ingen måde tager hensyn til den særlige nordiske, dansk-svenske arbejdsmarkedsmodel, som man har. Og at man har set EU-domstolen dømme imod fagbevægelsens muligheder for at organisere, sågar imod konfliktretten, og til fordel for det ræs mod bunden, som vi oplever for løn og arbejdsvilkår, til fordel for virksomhederne. Så vi har en enorm skidt situation, hvor de lande, der har en lovbestemt mindsteløn, de bliver ikke hjulpet af det her forslag. De lande, som ikke har det, de risikerer, at vi vil kunne se fuskerselskaber eller gule fagforeninger gå til EU-domstolen, og hvor vi risikerer, at konklusionen bliver, at skal vi indføre en lovbestemt mindsteløn i Danmark. Og det mener jeg er dybt, dybt problematisk. Og jeg mener faktisk også, at der er et problem med den del af forslaget, der går på, at der skal være 70% overenskomstdækning i EU-landene. Det lyder jo godt, at EU-kommissionen bekymrer sig om, hvor mange der er dækket af en kollektiv overenskomst, og det er den bedste måde at beskytte folk, det er, at de står i fagforening, og de har en overenskomst. Men problemet er, at det kan sætte et pres for EU-indblanding i det danske arbejdsmarked. Altså, hvis Danmark kommer under 70% overenskomstdækning, jamen så skal der laves en national handlingsplan, og den letteste måde at få en kollektiv overenskomstdækning på, det vil være en almengørelse af overenskomsterne. Så der vil vi kunne opleve et pres fra EU for at almengøre, stik imod måske, hvad den danske fagbevægelse vil på de enkelte områder. Og lige meget hvad, vil vi have en situation, hvor både politikere i Danmark, men også i EU, ikke mindst EU-kommissionen, lige pludselig vil skulle blande sig i indretningen af det danske arbejdsmarked, stik imod den danske arbejdsmarkedsmodel. Og i virkeligheden synes jeg, at det vi taler om her, det er i virkeligheden EU på arbejdsmarkedet, når EU er aller værst. Altså fordi vi har en EU-traktat, der siger, at EU skal ikke blande sig i løn. Alligevel så fremsætter man et forslag, som har til formål at påvirke lønnen i EU-landene. Man gør det med udgangspunkt i en social søjle, som man vedtog tilbage i 2017 i Göteborg. Dengang påstod man, at det ville aldrig føre til bindende lovgivning, og der slet ikke omkring løn. 2 år efter, så fremsætter man et forslag om mindsteløn fra EU-kommissionens side. Og man gør det, selvom man har en EU-beskæftigelseskommissær, Nicolas Schmidt, som har stået og lovet, at man vil friholde de nordiske lande. Så kommer man med et direktiv, som rammer alle lande. Og man gør det sågar med et udgangspunkt i traktaterne, hvor man vil kunne gøre det med flertalsafgørelser, altså trumle hen over hovedet på Danmark og Sverige. Det synes jeg er virkelig EU på arbejdsmarkedspolitikken, når det er
aller værst. Jeg synes, det er rigtig grimt, og der er ingen tvivl om, at vi fra Enhedslistens side, både Folketinget, men også i EU-parlamentet, hvor forhandlingerne nu går i gang, vil gøre alt, hvad vi overhovedet kan med næb og klør for at bekæmpe det her. Ikke fordi vi ikke mener, at der ikke skal gøres noget, men fordi vi mener, at det, der sker her, ikke kommer til at gøre en forskel, og i værste fald trækker tæppet væk under den danske arbejdsmarkedsmodel. Skal der så slet ikke gøres noget? Jo, det skal der. Hvad kunne der gøres? Tre helt konkrete forslag til handling, som ville kunne gøre en forskel nu og her. For det første, stoppe, at fuskerselskaber vinder offentlige udbud. Altså i dag er det sådan, at vi i kommuner, regioner og i medlemslandene er forhindret i at sortliste virksomheder, som ikke overholder gældende overenskomst, ikke betaler deres skat, så de ikke kommer til at vinde offentlige udbud og få vores skattekroner. To, at vi sørger for, at når vi giver i de næste 7 år 13.000 milliarder i EU's budget og i EU's genopretningsfond, så stilles som et krav, at virksomheder, der ikke overholder og respekterer den gældende overenskomst, skal få del i de midler. Det giver jo ingen mening, at en landmand, som 3F's fagblad kan rapportere, tæsker sin rumænske ansatte, fordi han melder sig ind i 3F, skal kunne modtage millioner af kroner i offentlig støtte gennem EU's landbrugsstøtte hver eneste år. Det skal stoppes. Det vil gøre en konkret forskel. Og så ikke mindst, så skal vi have en juridisk bindende social protokol, altså sådan, at vi sørger for, at de faglige rettigheder og lønmodtagerne sættes over hensynet til virksomhederne på EU's indre marked. Sådan er det ikke i dag. Det er det, der fører til dom efter dom fra EU-domstolen, der svækker fagbevægelsen. Det skal ændres, og derfor har vi behov for helt konkret at ændre EU-traktaterne, så vi får en social og juridisk bindende protokol og beskyttelse af lønmodtagerne i Europa. Så nej, vi skal ikke have en EU-bestemt mindsteløn. EU skal ikke angribe den danske arbejdsmarkedsmodel. Der er helt konkrete andre ting, der vil gøre en forskel for danske lønmodtagere og lønmodtagere rundt omkring i Europa nu og her, og det skal vi i gang med. Tak for ordet. Tak for det, Nicolaj. Og Bente er der hul igennem til, så Bente, vil du starte forfra? Jeg beklager, der var nogle tekniske udfordringer. Så jeg hørte heller ikke det hele af det, som Jonas han fik sagt, men jeg hørte, at du i hvert fald synes, at vi måske var noget usolidariske i forhold til den position, som vi har indtaget. Jeg vil sige, at når vi snakker direktivet, så mener vi jo helt klart, at det strider mod traktaten, hvor i der står, at EU ikke skal blande sig i lønforhold. Og det er jo principielt for os, fordi vi er bange for, at det her det åbner en ladeport for andre forslag, der også kan komme til at spille en rolle. Det kunne være i forhold til konfliktret, blokader osv., at det ønsker vi sådan set ikke, at man skal ind og blande sig i fra EU's side. Så det er jo en meget principiel diskussion for os. Det kan også handle om elementer i den sociale søjle. Det kunne være fælles dagpengesystemer osv., som vi i hvert fald kan frygte vil være med til at underminere de systemer, som vi har i dag. Og jeg vil også sige, at nu er jeg jo vicepræsident i den europæiske fagbevægelse, og når vi der diskuterer det her spørgsmål, så kender de jo positionen, og der er også nogle af dem, der synes, at vi er usolidariske, men det er også meget tydeligt, at den europæiske fagbevægelse siger meget klart, at vi er altså ikke fredet. Vores arbejdsmarkedsmodel er ikke fredet med det her direktiv, der er fremsat. Jeg synes også, det er vigtigt at huske på, hvorfor man har lavet undtagelsen i traktaten. Det skyldes jo, at der er så mange forskellige lønsystemer i Europa. Det er rigtig svært at se, at man kan harmonisere på et område som det her. Og vi ønsker ikke, at lønnen skal overlades til regeringerne. Og det kan der være mange argumenter for. Vi så under den finansielle krise her for år tilbage, at lønningerne blev sat ned rigtig meget. Jeg var på besøg hos den portugisiske ambassadør i går, og der var det også helt tydeligt, at det var nogle af deres argumenter for at få mindstelønnen. Det var, at så nu kunne man så hæve lønningerne, fordi man havde faktisk med den mindstelønsaftale, de havde i landet, nu kunne den så, der blev den sat ned i forbindelse med finanskrisen. Jeg mener også, at hvis man overlader det her til regeringerne, så giver man også et meget
kraftigt redskab til centralbanken, fordi vi så også dengang for 10 år siden under den finansielle krise, at nogle af de lande, der skulle have lov til at optage lån, de fik så at vide, at det var så på betingelse af de steder, hvor de havde lov for at sætte mindsteløn, at de satte lønnen ned, de satte arbejdstiden op og satte pensionsalderen og, alderen også op. Så vi giver på den måde også nogen, der gerne vil et mere føderalt Europa, også nogle meget stærke redskaber, hvis vi siger ja til at lave det her direktiv om mindsteløn. Det er klart, at kan vi blive undtaget i det direktiv, Danmark og Sverige, som nogen også er inde på, så vil vi da være glade for det, men vi tvivler, og vores jurister siger, at det er utroligt svært at forestille sig, man ville kunne gøre det, fordi det er brud med charteret. Så hørte jeg lige noget af det første, som du sagde, Jonas. Og der synes jeg, jeg ved ikke, om jeg kan opfatte det som en misforståelse, men jeg synes i hvert fald, at der er en udbredt misforståelse i diskussionen, hvor der jo står det her med, at der er aftaledækning på 70%, der er man fritaget fra direktivet. Det er vi altså ikke, bare fordi vi har en overenskomstdækning over de 70%. Mindstelønsdelen i direktivet er alle forpligtet på. Altså de 70%, det gælder udelukkende den del af direktivet, som handler om en handleplan i forhold til overenskomstdækningen. Og jeg synes også, det står klart, når jeg snakker med mine europæiske kollegaer, så har de jo alle sammen en forventning om, at hvis vi får det her direktiv, så får vi også hævet mindstelønningerne markant. Det ligger der jo ikke i forslaget, og det skriver Rådets juridiske tjeneste faktisk, at det har man ikke kompetence til at sætte et niveau. Og det betyder jo, at mange af mine kollegaer vil blive enormt skuffet, hvis de havde forestillet sig, at mindstelønningerne så blev hævet med 60-70%. Og jeg vil også bare sige, at vi har jo set med udbredelsen af mindstelønningerne, at overenskomstdækningen i de lande er faldet helt vildt. Men det betyder jo ikke, at vi ikke skal arbejde for bedre løn- og ansættelsesvilkår for vores kollegaer i Europa. Det mener jeg helt klart, at vi skal gøre. Det kan vi gøre ved arbejdsklausuler, og det kan vi gøre ved at bekæmpe union busting. Men jeg tror, det skulle være mit indspil i første omgang. Tak for ordet. Ja, tak for det, Bente. Og Karen, skulle der være hul igennem til, så værsgo til Karen. Det lyder fantastisk. Vi har haft lidt tekniske udfordringer, som I kan høre. Det, jeg har hørt både fra Bente og Nikolaj, det er på en eller anden måde, når Bente og Nikolaj er værst, og ikke når EU er værst. Jeg kan godt forstå frustrationen fra fagbevægelsen i de andre lande, hvor man tror, at nu kommer der et lovforslag, og nu vil vi gerne have hævet mindstelønnen i de lande, som der er mindsteløn. Det er der, hvor Nikolaj siger, at hans kollegaer på venstrefløjen i Europaparlamentet er meget kede af forslaget, fordi det går ikke langt nok. Men på den anden side, så vil vi jo ikke have, at EU laver lovgivning omkring vores lønforhold. Og det er jo det, som fagbevægelserne i de andre lande gør. Så vi har en situation, hvor der ikke er nogen, der er glade for det. Men det er jo i virkeligheden fordi, at kommissionen holder sig inden for traktatens grænser. Så når Bente siger, at EU-kommissionen er kommet med et forslag, som går ud over, hvad man må i traktaten, jamen, så er utilfredsheden fra venstrefløjens og fagbevægelserne i de andre EU-lande, det er jo faktisk et tegn på, at det er i hvert fald, at andre ikke er enige med Bentes fortolkning af det, og måske næsten vil sige, at det ikke passer, fordi der bliver ikke fastsat en lønniveau på det her. Jeg synes også, at Nikolaj går sådan lige til grænsen af, hvor langt man kan trække fakta, når han siger, at direktivet gælder for alle, og at derfor vil alle blive påtvunget mindsteløn. Direktivet gælder via medlemslandene. Og i det forslag, som der er kommet fra kommissionen, der siger man helt klart, at der er en nordisk model, der er en forhandlingsmodel, som gælder for de lande, som har den, og så er der regler, som gælder for de lande, som har mindsteløn. Det, som direktivet det gør, det er at, eller foreslår, det er at sige, jamen for de lande, som har valgt at have en lovbestemt mindsteløn, så skal I fandme fastsætte den mindsteløn på en ordentlig måde. I kan ikke bare fastsætte den og skrue den ned, som det passer jer, og skrue den ned, når finanskrisen rammer.
I bliver nødt til at have nogle kriterier for, hvordan I fastsætter den, sådan så at I får en fair mindsteløn, og ikke bare kan betale folk en sulteløn. For de lande, som har en overenskomstdækning, ligesom det er i Danmark og i Sverige og i Østrig og Italien, som de vist er ved at lave det om, jamen der er vi sikre på, at arbejdsmarkedets parter, de forhandler en ordentlig løsning, så det er en fair løn, og der går vi ikke ind og blander os i det. Det er først, hvis overenskomstdækningen kommer under de 70%, at kommissionen vil sige, jamen her, nu er I dækket så lidt, at vi ikke stoler på, at det er en fair løn. I bliver nødt til at sørge for at gøre et eller andet. Lave en plan for, hvordan I får flere dækket af overenskomsten. Så er jeg helt enig med både Bente og Nicolaj i, jamen vi bliver nødt til at prøve at sørge for, at der er ordentlige arbejdsvilkår for dem, som får adgang for EU's midler. Vi skal også have en indsats mod union busting. Men det bliver lidt fordrevet, når man siger, jamen direktiver, det gælder for alle, ja, det gælder via medlemsstaterne. Altså derfor får vi alle sammen mindsteløn. Nej, vi får en model, som passer til os selv. Og vi får ikke en lovbestemt mindsteløn i alle lande. Og det er jo det, som fagbevægelserne i nogle af de sydeuropæiske og østeuropæiske lande brokker sig over. Så jeg synes, at det her er et godt forslag, fordi at det sætter en ramme for, hvad det er, medlemslandene skal gøre. Hvis du har en mindsteløn i dit land, jamen så skal du sørge for, at det er en fair mindsteløn. Og så er der nogle rammer for, hvordan du fastsætter din fair mindsteløn. Hvis du har overenskomstdækning på over 70%, så behøver du ikke bekymre dig. Så er alting i orden. Hvis du kommer under de 70%, sådan så at den overenskomstdækning, den overenskomst, som du har, reelt set ikke hjælper folk, fordi det kun er et fortal, som er med. Så skal du gøre noget. Kommissionen siger ikke præcis, hvad du skal gøre, men du skal lave en plan for det. Og jeg synes også, at kommissionens forslag er godt, fordi at man siger til de lande, som har lavet et smuthul i deres mindsteløn, og så siger, jamen dem, der er ansat af det offentlige, dem kan vi bare skalte og valte med. Så den siger, at jamen, hvis du har en mindsteløn, så skal den gælde for alle typer kontrakter. Du kan ikke sige, at der er nogen, der er undtaget. Så når både fagbevægelsen i de sydeuropæiske lande er utilfreds med det, fordi det ikke gør nok, og vi her herhjemme er bekymrede for, at den kommer til at gøre for meget, jamen så synes jeg faktisk, at vi er landet et godt sted, hvor hvis man går ind og læser teksten, jamen så giver den bare en ramme for, hvordan du fastsætter mindsteløn, hvis du gerne vil have den, og sørger for, at den overenskomstdækning, som man har i de steder, hvor du har en overenskomstmodel, forhandlet model, at den kommer til at være høj nok, sådan så at den gode overenskomst kommer til at dække for alle, eller for flest muligt. Tak for det. Så har vi været de fire igennem, og der er jo sådan, hvad skal man sige, forskellige synspunkter på det her, kan jeg høre. Vi har et par spørgsmål ude fra det virtuelle verden. Og det er Mads Bruun Petersen, der spørger til Jakob. Han skriver, selvfølgelig skal der være solidaritet på tværs, men en fattig indsats med solidaritet på tværs af EU skal vel ikke svares ved at lægge spørgsmålet ind under EU-domstolen. Fik du den, Jakob? Ja, skal jeg prøve at... Ja, tak. Altså er jo en dygtig mand. Han kender hans stof. Og det er Nikolaj også jo. Jeg har hørt godt, at Nikolaj var inde på det her, ikke? Lad mig slå en ting fast til at starte med. Jeg tror, det vil være dræbende for os at få lovfastsat mindsteløn i Danmark. Selvom jeg tror, der vil være mange migrantarbejdere, der vil være glade for det. Så er det bare ikke den vej, vi skal. Vi skal vinde nogle arbejdskampe, det er den vej, vi skal. Hvad hedder det? En anden ting, jeg også godt vil slå fast, det er, at jeg er jo ikke ekspert på alt det her med EU-domstolen og sådan noget, men når Nikolaj for eksempel problematiserer det, eller Mads problematiserer det, jeg kan godt forstå, at det er et problem. Og det er sikkert rigtigt, det de siger. Det ved de mere om end mig. Hvad hedder det? Det jeg opponerer imod, det er, at Danmark igen går enegang. Og Bente, hun nævner faktisk den her periode under krisen, hvor EU pressede, hvad hedder det, Tyskland, dem, kreditorerne pressede de sydeuropæiske lande til at skære ned på de sociale udgifter.
og til at lave det der austerity, som de kalder det. Og hvad hedder det, vores søsterfagforeninger i syd, som kunne kæmpe, som var stærk nok til at kæmpe, de kæmpede. Og vores søsterfagforeninger i øst, som ikke er halvt så stærke som de svage fagforeninger i syd, de prøvede også at kæmpe med og lavede demonstrationer og sådan noget. Men også stærke fagforeninger i Danmark og Sverige, vi lavede ordens skid, fordi vi ikke havde problemer. Og det, hvad hedder det, og det er fordi, det er den måde, vi håndterer solidaritet i EU på. Vi hytter vores egen kartofler. Og hvad hedder det, og det synes jeg simpelthen er forkasteligt. Og i det her tilfælde, så synes jeg, at vi skulle tage vores meget fornuftige og ordentlige kritik af forslaget, hvor vi gerne vil have nogle garantier, og vi vil gerne have, at vi sikrer os, at EU-domstolen ikke laver et eller andet pjat. Og have rejst de diskussioner sammen med vores søsterfagforeninger i ITUC. Og det har vi ikke gjort. Tværtimod har vi bare gået ud og gået tværs imod en flertalsbeslutninger på området. Ben, du kan godt ryste på hovedet. Men du kommer lidt ud om spørgsmålet med EU-domstolen, vil jeg sige. Men siger bare, at jeg ikke fatter det. Jeg ved ikke nok om det. Det kan være, at nogle kollegaer kan. Ja. Jeg siger bare, at det problemet er, at vi ikke står der sammen med vores søsterfagforeninger. Det er det, jeg siger. Det er min pointe. Men det synes jeg nu, at Bente har siddet og rystet rigtig, rigtig meget på hovedet. Så først Bente, og så kommer du på bagefter, Karen. Men Bente, vil du ikke lige sige lidt om det? Hej, er I ikke solidariske, eller hvad sker der? Jo, det synes jeg, vi er. Og det vi jo også har diskuteret med vores kollegaer. Jeg sidder jo centralt i den europæiske fagbevægelse, så jeg er jo meget tæt på de her diskussioner. Og der er jo stor frustration, ikke rettet mod os, men rettet mod generelt de vilkår, der er for lønmodtagere over alt i Europa. Og det vi har fået sat på dagsordenen, det er jo, at vi skal arbejde for arbejdsklausuler ved offentlige indkøb, og der kommer til at være en kampagne om ikke så længe. Den er meget trukket af os fra Norden op imod netop de vilkår, som er sådan, så vi kan sikre, at der kommer arbejdsklausuler ind i offentlige indkøb, at vi sikrer, at det er på ordentlige vilkår, at du har ret til at organisere dig osv. Jeg kan slet ikke genkende det billede, du tegner, Jakob, fordi altså, vi har nogle grundige diskussioner, men det er også vigtigt for os at have en diskussion med vores kollegaer om, hvor vi synes, det er noget skidt. De vil alle sammen elske at få vores model, alle sammen. Og det har de så ikke lige mulighed for, men det, der er vigtigt, det er at støtte dem. Jeg har gået til demonstrationer i Polen og mange andre steder, så jeg kan ikke genkende det der billede af, at vi ikke er solidariske. Jeg tror, at de fleste af mine kollegaer i den europæiske fagbevægelse vil sige, at vi er meget solidariske med dem. Vi har bare et spørgsmål her, hvor vandene skiller, og det bliver vi altså nødt til jo at forholde os til. Og så vil jeg lige sige også til Karen, altså jeg synes, jeg startede med at sige det her med, at der er en udbredt misforståelse i forhold til direktivet. Altså direktivet og dækningen gælder altså alle. Det har ikke noget med de der 70% at gøre. Så at tro, at vi kan holde os udenfor og skulle indføre en mindsteløn, det handler bare om en handlingsplan, det med de 70%. Og det her har jeg jo diskuteret med kommissær Nicolas Schmidt 100 gange, og diskuteret det med på kryds og tværs nede i Europa. Jeg har også diskuteret undtagelser, om man kunne lave undtagelser for Danmark og Sverige. Det siger Nicolas Schmidt, det kan vi altså ikke gøre. Og det siger vores juraprofessor. Det er heller ikke noget, jeg bare mener det her. Det er jo noget, vi har fået blandt andet Jens Christiansen fra Københavns Universitet til at analysere for os. Og han siger, at der er brud på charteret, hvis man laver undtagelser. Det vil man ikke kunne gøre. Og at det her er simpelthen brud på traktaten. Og han er ikke den eneste jurist, vi har spurgt om det her. Vi har mange jurister, vi har spurgt om det her. Men det betyder jo ikke, at vi ikke også bruger det andet ben, hvor vi kæmper sammen med vores irske kollegaer imod Union Busting i Irland. Og hvor vi arbejder for arbejdsklausuler i forhold til offentlige indkøb. Det gør vi, og vi laver kampagne om det lige om lidt. Tak. Ja, og Karen har også bedt om ordet til det her, og det grundspørgsmålet var jo, skal vi lægge det ind under EU-domstolen, at vores lønforhold sådan set. Så, men bare give et svar på det hele, Karen. Og der er jeg helt enig med Bente, det skal vi ikke, og det kommer vi heller ikke til med det her forslag. Og der, hvor jeg rigtig gerne vil have, at Bente og Nikolaj brugte deres kræfter, det var på at sørge for, at der ikke var et eller andet hjørne af direktivet, som kommer til at kunne give nogle individuelle rettigheder, som man kan gå til domstolen med. Fordi jura er
Jura er ikke noget, som er skrevet i sten. Altså både Jakob Christensen, som Bente har styret, er jurist, og Inger Støjberg har også dygtige jurister, og Morten Messerschmidt er også en dygtig jurist, i hvert fald til tider. Og de kan alle sammen komme frem til forskellige synspunkter, hvem der ligesom løber opgaven. Så det, som der er i direktivet, og der, hvor jeg sådan kommer til at ryste på hovedet, når både Bente og Nikolaj siger det, det er, at de siger, at direktivet kommer til at gælde for alle, og derfor kommer der til at være mindsteløn for alle. Det er ikke det, der står i direktivet. I direktivet, som kommer til at gælde for alle medlemslandene, og så skal implementeres af dem, der står der, at der er to modeller. Der er de lande, som har en mindsteløn, dem sætter vi nogle krav for, og så er der de lande, som har en overenskomstmodel, de skal sørge for, at folk er dækket over for overenskomsten. Så skal, hvis ikke du er dækket af overenskomsten, folk tilstrækkeligt dækket overenskomst, så skal du lave en plan. Det er ikke en mindsteløn. Du er en plan for, at du skal have folk til at være dækket af overenskomsten. Så når spørgsmålet er, skal lønforholdene ind under EU-domstolen? Nej, og lønforhold skal heller ikke fastsættes af EU. EU er ikke i gang med at fastsætte lønforhold. De er i gang med at fastsætte nogle redskaber til, hvordan sørger vi for, at alle folk får en fair løn. En fair løn, hvis du har en lovbestemt mindsteløn, og en fair løn, for alle, hvis du har en overenskomst. Og hvis du så har en overenskomst, så du skal have færre løn for alle, jamen så skal du sørge for, at folk rent faktisk er dækket overenskomsten, sådan så det bare ikke bare er sådan noget fiktivt, som gælder for 5%. Nu har Nikolaj stået her ved siden af og sagt, jeg vil også på. Han er ikke med i de fire ruder, I alle sammen kan se, men det kommer han nu, fordi at han skal også have lov at svare på det her. Værsgo, Nikolaj. Tusind tak, Henrik. Jamen altså, vi kan diskutere det her med, kan det her forslag fra EU-kommissionen om en lovbestemt mindsteløn, kan det komme til at være noget, der skal gælde i Danmark? Kan det være sådan, at vi skal blive tvunget til at indføre en lovbestemt mindsteløn i Danmark? Det vil afgøres af EU-domstolen. Sådan er det med direktiv. Direktiver tolkes af EU-domstolen. Og når man laver et direktiv, jamen så er det gældende lovgivning for hele unionen. Og så gælder det i virkeligheden en rettighed til at have ret til at have en mindsteløn for alle borgere i EU. Og dermed er der en stor fare for, at EU-domstolen kunne komme frem til, at vi også skulle indføre en lovbestemt mindsteløn i Danmark. Og vi har før set, at EU-domstolen har dømt imod konfliktretten, har dømt imod den nordiske fagbevægelse, ja, sågar hele den europæiske fagbevægelse. Så jeg har det i hvert fald sådan, jeg tør ikke lægge hovedet på blokken og sige, at EU-domstolen kan ikke komme til at træffe en dårlig beslutning med det her direktiv. Og derudover, så vil konsekvensen, som Jakob også er inde på, og som Bente er inde på, være rigtig, rigtig skidt, hvis vi ender der og tvinges til at lave en lovbestemt mindsteløn. Vi ser i andre lande, hvordan en mindsteløn bliver til maksimum. Hvordan at man har en lang række brancher, eksempelvis i Tyskland, som arbejder omkring 70 kroner i timen, som er mindstelønnen dernede, det vil være fatalt. Og vi har også set, at EU-domstolen har sagt, at det er ok, at man går til ikke den gældende lokale overenskomst, men til mindstesatsen i overenskomsten. Og jeg frygter også, at konsekvensen af, at vi fik en lovbestemt mindsteløn i Danmark, ville være, at udenlandske kollegaer med EU-domstolens opbakning ville gå til den lovbestemte løn frem for den gældende lokale overenskomst. Og det er da klart, det vil der være rigtig mange fuskerselskaber, det vil der være rigtig mange, der har en interesse i at gå til EU-domstolen og slå fagbevægelsen i hovedet med. Så jeg er bare drønhamrende bekymret for konsekvensen af det her. Og jeg må også sige, Jakob, jeg er også bekymret for, hvad EU-kommissionen kan bruge retten til at blande sig i løn til. Altså, og man skal bare være opmærksom på, en del af det forslag, som de har lagt frem, er også, at der skal tages hensyn til produktiviteten. Og det er så vel at mærke i et forslag, som de selv siger, skal sætte en bund for, hvad du som minimum skal have som lønmodtager i EU for at kunne have et anstændigt liv, så putter de stadig et hensyn til produktivitet ind, og det vil kunne blive brugt, ja, både den nuværende, men ikke mindst af kommende EU-kommissioner, og ikke mindst i krisesituationer. Så jeg synes, der er rigtig, rigtig god grund til bekymringer. Jeg synes, det er en drønhamrende ærgerlig situation, at vi er endt, hvor vi ikke diskuterer de ting, som samler os som fagbevægelse i Europa. Bente har været inde på dem. Kampen mod union busting, kampen for at have lov til at fravælge fuskerselskaber.
i offentlige udbud, man tager noget, som da Venstrefløjsgruppen diskuterede det her spørgsmål med Nicolas Schmidt, var der faktisk bred enighed om, det her hjælper ikke dem, der har en lovbestemt mindsteløn, og det skader den nordiske fagbevægelse og de nordiske lande og vores arbejdsmarkeder. Så det er en rigtig, rigtig dum idé. Tak for det. Nu sad Jacob og gjorde tegn, han vil gerne på, men jeg har lige et spørgsmål ude fra nettet af, og det er Laurits Bo Lillelund, der spørger. Kommer de dårligst lønnede ikke til at betale for den næste krise, når forslaget giver ret til at sænke lønningerne? Altså giver politikerne ret til at sænke lønningerne? Bente var inde på det tidligere, men jeg tænker, Jacob, at det må du gerne tage med i dit svar. Risikerer vi ikke, at næste gang riget fattes penge, så siger politikerne ind på borgen, vi sænker lige lønningerne et hak, så kører det hele, og så op med tiden i øvrigt også. Eller hvad? Værsgo, Jacob. Tak. Ja, altså, Laurits, pointen er jo netop, som Karen velformuleret har forklaret, at det her forslag, ikke tilsyneladende i hvert fald, når man læser forslaget, ikke på nogen måde kan pålægge Danmark at indføre en lovfastsat mindsteløn. Så siger Nikolaj og Bente jo, at det er nogle jurister uenige. De siger, at EU-domstolen kan finde på alverdens tosserier, og de kunne finde på at gå ind og dømme en helt uden for nummer, og hvad hedder det, og så bagvejen. 3F har også skrevet om det i det her blad. Mindsteløn er bagvejen. Og så får vi lige pludselig en lovfastsat mindsteløn. Og min erfaring fra det arbejde, jeg har nu, viser helt, altså det er helt klart, at det vil ikke være godt for vores overenskomstmodel. De arbejdsgiverne, de vil elske at kunne fejres til side med henvisning til, at de følger loven. Og så behøver vi jo ikke en overenskomst. Det er jeg helt med på. Det, der er spørgsmålet for mig, det er, hvordan vi rejser denne her meget fornuftige kritik. Og havde det nu været Dennis Christensen, der har haft en eller anden genial idé inde i det gamle LO, og han havde gået enegang, så ved jeg godt, hvad de andre i LO havde råbt og skrevet om. Ikke? Det er simpelthen ikke i orden, at vi hver evig eneste gang går enegang. Og hvis det her havde været bare den eneste gang, så er det måske været mindre grælt, men vi gør det hver gang. Og vi vil ligesom ikke acceptere, at de andre har nogle helt anderledes store problemer at slås med, end vi har. Og de har et helt andet system. Og hvis vi vil være i EU sammen med dem, så bliver vi sgu nødt til at lytte til dem. Vi bliver nødt til at tage deres bekymringer alvorligt og stå sammen med dem. Sådan så, at når ETUC for eksempel angriber det her forslag, fordi de har det der produktivitetskrav, og det vil de have ud af forslaget, så står vi der sammen med dem og tager den diskussion. Og så kunne ETUC også stå sammen med os og sige, at vi vil have 12 streger under, at Danmark og Sverige aldrig kan blive pålagt at indføre en lovfast mindsteløn. Så stod vi sammen side om side. Problemet er for mig at se, at vi har forvekslet hjælpearbejde med solidaritet. Vi tror, at når vi tager noget af al vores rigdom her i Norden og giver lidt videre til de fattige fagforeninger sydpå eller østpå, så er vi solidariske. Det er ikke solidaritet. Det er hjælp, det er nødhjælp. Solidaritet er, når du tager en risiko sammen med folk. Når du kæmper sammen med dem, og du også selv kan komme til skade, fordi du står der side om side. Det er solidaritet. Det. Så har vi Bente, og så tilføjer jeg lige et spørgsmål fra Peter Østergaard. Der, han skriver, hvis målet er at holde Danmark ude af en mindsteløn, hvor er så den internationale solidaritet, Bente? Og så tager vi Karen bagefter, og så bliver det Nikolaj. Værsgo, Bente. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at ETUC, hvis man kunne holde Danmark og Sverige ude af direktivet, så bakker de op omkring det, og det vil vi selvfølgelig også bakke op om. Men det kan man ikke. Altså, det siger juristerne, at det kan man ikke. Og jeg synes, det der er hele humlen, når vi diskuterer det her, det er jo, at når vi har et direktiv, som Nikolaj ganske rigtigt sagde, så kan man tage en person fra Krifa. Krifa vil jo meget gerne have indført en mindsteløn i Danmark. Så kan de tage et af deres medlemmer, gå til den europæiske domstol og få afprøvet den her sag. Og der kan det efter vores bedste overbevisning desværre falde ud til den fordel, at vi skal indføre en mindsteløn. Så det er jo domstolen, der i sidste ende kommer til at afgøre. Når man har et direktiv, kan man også altid ændre direktivet. Man kan ændre det her med de 70% til 50% eller 60% eller
andre ting i direktivet. Så det er domstolene, som Nikolaj så rigtigt siger, der afgør, hvordan direktivet tolkes. Jeg kan slet ikke genkende det der billede af, at vi skulle være usolidariske. Jeg tror, hvis du spørger mine kollegaer, så vil de ikke sige, at vi er usolidariske. De vil gerne have, at vi havde et andet synspunkt. Jamen, de vil gerne have, at vi havde et andet synspunkt på det her. Men når vi sidder i den europæiske fagbevægelse og diskuterer det her, så står vi altså bagefter side om side og skulder om skulder. Vi sender sgu ikke bare penge ned. Vi er med der, hvor det sker, også i formuleringerne af forskellige spørgsmål. Og noget af det, der sidder meget dybt inde i min ryggrad, det var bare altså, for 10 år siden, da vi diskuterede mindsteløn herhjemme. Det var ikke et nyt forslag, og vi diskuterede social dumping. Jamen, så husker jeg lige så tydeligt den polske ambassadør sige til mig, Bente, du kan bare indføre det der mindsteløn, så har du ikke problemer med social dumping. Og så sagde jeg, selvfølgelig vil vi ikke det, fordi jeg kan godt høre, hvad du vil have. Du vil have en meget lav mindsteløn, altså af hensyn til produktiviteten. Så det korte og lange er, at domstolen altså bliver afgørende på det her punkt i sidste ende, og det er det, der bekymrer os, og det gør det jo, fordi vi har lavet grundige juridiske arbejder hos forskellige jurister. Det er jo ikke bare for at være imod. Hvis vi kunne se os selv i det her, så ville vi da have arbejdet på den måde, men det kan vi ikke. Og det er som sagt en ladeport, en sliske, vi åbner, fordi hvad bliver det næste? Kan det være konfliktretten? Kan det være dagpengesystemer? Hvad kan det være? Og det er vi ikke begejstret for. Jeg ønsker ikke et føderalt Europa. Jeg ønsker nogle stærke nationalstater i et stærkt fællesskab, der for eksempel arbejder med digitalisering, klima osv., men ikke med lønniveauerne i Danmark. Tak for det. Nu må det være Karens tur i hvert fald, men jeg vil lige sige, Karen, fordi du er også parlamentariker, og Nikolaj han nævnte en social protokol. Nu, der er nogen, der siger, at domstolen vil kunne gå ind og styre det her. Vil vi kunne åbne traktaten og så lave den her sociale protokol, så vi sikrede rettighederne? Kunne man kombinere det med det her, eller er det helt ude i hampen? Karen? Jeg synes, det er en interessant tanke fra Nikolaj. Jeg forstår bare ikke helt, hvorfor at man har en social, en ikke juridisk bindende social søjle, og vi vil ikke have, at EU blander sig i lønvilkår. Hvorfor det så, hvordan Nikolaj så vil sammenskrive en juridisk bindende social protokol, som sikrer det, som altså sikrer arbejdsmarkedsvilkår, uden at lave lovgivning på det, som Nikolaj ikke vil, når vi og jeg er enig med det her direktiv. Så hvis man kan få det strikket sammen, så er det meget mere end lige til at se på en juridisk bindende social protokol i traktaten. Jeg synes bare, at det er lidt ærgerligt, både når dem, som gerne vil have et federalt Europa, og dem, som gerne vil have en juridisk bindende social protokol, at vi hele tiden siger, at det er noget, vi skal løse, når vi kan lave om på traktaten. Fordi jeg synes, at vi skal se på, hvordan vi kan bruge de regler, som vi allerede har nu, til at få de ting gennemført, som vi gerne vil. Blandt andet, at vi skal sørge for en bedre sociale vilkår, og at vi ikke har fuskerselskaber, som får adgang til offentlige vilkår. Men det vil jeg allerede nu, hvis vi sørger for, at folk rent faktisk får overholdt lovgivningen. Jeg bliver lidt ked af at høre Bente udlægge teksten. Og det gør jeg, fordi at hun siger, at direktivet kommer til at gælde for alle lande, og derfor kommer alle lande til at få mindsteløn. Fordi det er lige før, jeg vil sige, at det passer ikke. Direktivet kommer med to modeller. En model for de lande, en model, og en model for de lande, som har en lovbestemt mindsteløn. Jeg synes, en lovbestemt mindsteløn er noget, det folk i Tyskland med Hartz IV-reformerne og få et ordentligt lønvilkår. Jeg kan ikke se, at det vil være en god ting at have i Danmark, netop fordi jeg frygter, at mindsteløn bliver en maksimumløn. Derfor er jeg glad for, at man får skåret ud i pap, at der er de her to forskellige modeller, og hvis du har en overenskomstforhandlet model, jamen så skal du ikke tvinges til at have en mindsteløn. Jeg er meget enig med det, Jacob siger. Hvorfor er det, at vi kommer mere ind i kampen i forhold til, hvor knasterne er på det her direktiv?
Jeg ved, at Kira, som sidder i Kira Peter Hansen, som er parlamentariker for SF, sidder i arbejdsmarkedsudvalget i parlamentet og sidder og kæmper en lidt ensom kamp der. Og der vil jeg gerne have, at Nicolai trådte mere frem på banen for at få slippet de her knaster af. Fordi de domme, som der har været omkring arbejdsmarkedsmodellerne, arbejdsmarkedet i EU, jamen det er, når der har været individuelle rettigheder. Når nogen siger, at jamen det her direktiv giver mig som person en rettighed, og den har medlemslandet eller arbejdsgiveren overtrådt, så er det, domstolen kan gå ind og sige, jamen vil du være faktisk, altså, og det har du ikke fået. Og derfor skal vi sørge for, at direktivet bliver skrevet sådan, at der ikke er individuelle rettigheder. Som det er lige nu, står der ikke noget om individuelle rettigheder i direktivet. Det er det, som Nicolai kollegaer på venstrefløjen og i nogle af de andre lande fra fagbevægelsen gerne vil have skrevet ind, sådan så de kan sige, okay, der er en bund under mindstelønnen, som er fastsat af EU. Og det synes jeg ikke, vi skal have, fordi så er det, at vi kan ende ved domstolen. Så jeg vil gerne have, at både Nicolai og Bente trådte lidt mere ind i kampen og sørgede for, at det direktiv blev skrevet ordentligt. Sørgede for, at som Nicolai foreslog, at vi fik fjernet produktivitetskrav, som så skulle stå over de sociale vilkår. Det er inde i teksten, det er inde i detaljerne, hvor kampen kommer til at gælde. Fordi det er et direktiv, som pålægger os mindsteløn. Det her er et direktiv, som skærer ud i pap, at der har lande, som har mindsteløn, og der er lande, der har en overenskomstforhandlet løn. Og de to systemer er forskellige og skal respekteres. Og det er derfor, jeg er så glad for det, fordi at jeg synes, at direktivet beskytter den danske model og ikke er en trussel imod den. Det. Nicolai står igen her og hopper og vil gerne ind på en af de fire pladser her. Så Nicolai, skal du træde mere i karakter, eller hvad, og få rettet lidt i direktiverne? Er det bare det, vi mangler, eller hvad? Værsgo, Nicolai. Altså, jeg må ærligt talt sige, at jeg bruger størstedelen af min vågne tid på at kæmpe for bedre forhold for lønmodtagerne i EU, og jeg kender Bente så godt, at jeg ved, at det gør hun også. Til gengæld så lytter jeg også på, når en samlet dansk fagbevægelse, når en europæisk fagbevægelse, når kloge jurister siger, at det her direktiv, det kan også komme til at gælde for Danmark. Og det er EU-domstolen, der kommer til at afgøre det, og det er drønhamrende farligt. Tiden løber, så der er bare lige to ting, jeg lige gerne vil tage fat i. For det første, ja, vi har behov for en social protokol, fordi vi skal stoppe den situation, at EU-domstolen sætter hensynet til virksomhederne over lønmodtagerne. Det er ikke let, men der er lette ting, vi kan gøre, og det er at stoppe med at give skattekroner til fuskerselskaber og lade dem vinde offentlige udbud. Det er der, vi bør starte frem for at give mere magt til EU over vores løn. Og så i forhold til det her med, er det forkert at have fokus på konsekvenserne af EU-lovgivning i Danmark? Nej, det er det ikke. Og det er det, som alle mine 700 og fire kollegaer gør i forhold til deres egne lande. Der er bare ikke særlig mange i EU-parlamentet, der vågner hver morgen og tænker, hvad er konsekvensen for det danske arbejdsmarked af dit og dut lovgivning? Og det er det, der er vores forbandede pligt som danske EU-parlamentarikere og som dansk fagbevægelse at sørge for at tænke i. Fordi det gør de andre, bare ikke som per definition. Og det er også det, jeg oplever mine kollegaer at gøre. Altså hvis de ser et direktiv, der er et problem for Frankrig, så rejser de det. Når vi ser et direktiv, der er et problem for Danmark, så rejser vi det. Og det er en af de forbandede opgaver, vi har. Og det er også en del af international solidaritet, at man sørger for at tage hensyn til hinanden. Og der er et problem med, at EU forsøger at have sådan en one size fits all, fordi vi har forskellige arbejdsmarkeder, og vi skal bekæmpe working poor og løndumping, men vi kan ikke gøre det ved at ødelægge de enkelte arbejdsmarkedsmodeller en for en. Tak for det. Og med de ord, så vil jeg godt have lov at sige tak til alle fire. Det har været vanvittigt spændende, og jeg kan høre, at I brætter for det. Og der var ikke nogen, der sagde, som metalformanden sagde, at hvis vi får en mindsteløn, så skal vi ud af EU. Det hørte jeg ikke, der var nogen, der sagde. Men det var i hvert fald spændende at høre jer. Vi slutter herfra, og så kommer vi til en kort pause, og klokken 15:45, der går vi videre med et indslag omkring platformsøkonomi og platformsarbejdere. Tak for nu.